Det er blevet efterår, og der kan det være godt at have lidt lunt i koppen og varme sig på. Netop nu der sidder jeg i en Folkevogn Beetle, for jeg har nemlig lavet samarbejde med Folkevogn. Og det samarbejde det indebærer, at jeg skal ud og finde nogle små getaway places i eller uden for København, måske også andre steder i Danmark, hvor man kan tage bilen hen, købe sig en kop kaffe, eller eventuelt medbringe sin egen kørekop, og parkere og sætte sig ned for at nyde udsigten. Det være så hav, vand eller skov, det er sådan set ret frivilligt. En gang imellem, der vil jeg faktisk også tage en medkørende med, som måske har et helt særligt sted, som han eller hun godt kunne tænke sig at tippe om. Og nu skulle det her jo egentlig bare være en introduktion, men jeg har faktisk lige været i IKEA. Det er jo ikke noget, der er mange, der er den store tilhænger af, fordi det kan være en, lad os kalde det, speciel oplevelse. Men det er jo så smart derude, at der har man en famøs, jeg vil i hvert fald ikke rigtig kalde den luksuriøs, men man har i hvert fald en famøs bistro derude. Og i den forbindelse, der blev der mørkt i bilen, ikke i IKEA, i forbindelse med mit lille bistrobesøg, der fandt jeg faktisk det, der nemt kunne være et skævt og finurligt første kaffetip. Det forholder sig nemlig sådan, at man kan købe en kaffetoko, også en kørekop. Den er, består af noget certificeret kaffe, som sikrer gode forhold. Men det bedste af det hele er, det er, at det er ad libitum. Så hvis du er en rigtig kaffesøster eller bror, så kan du tage til IKEA og parkere bilen, og så kan du få en kop kaffe til 9 kroner, og simpelthen bare tanke op og tanke op, så tosset du nu måtte. Det var sådan set lidt om det her lille tiltag, jeg skal lave over de næste par måneder. Som sagt, hvis du kunne tænke dig at tippe mig til et sted, og eventuelt med at være med i en video, så må du endelig lige skrive til mig, enten på e-mail eller på Facebook, eller hvordan det ellers måtte passe dig. Så kan du vise mig et sted, køre med i bilen, eller bare skrive, hvor jeg skal køre hen og opleve det. Det var sådan set bare indledende ord om et særdeles spændende samarbejde.